Altså jeg tror, jeg er sådan blevet overrasket lidt over de ting, som man har oplevet. Fordi jeg nok ikke helt sådan vidste, hvad det var, jeg gik ind til. Eller sådan. Der var mange ting, der sådan har været lidt en øjenåbner. For eksempel sådan noget med mekanik. Altså jeg har altid været sådan lidt, maskiner og sådan ting. Ikke været så glad for det og sådan noget. Jeg tænkte jo meget her, sådan det skulle være med heste og på den gamle facon. Men jeg er egentlig blevet positivt overrasket over sådan det der med. Sådan, jeg synes egentlig, det er vældig sjovt at køre traktor og vældig sjovt med maskinerne og sådan ting. Og ikke så red for det mere, eller sådan, så det skræmmer mig ikke på samme måde. Og så tror jeg også, jeg har haft sådan nogle aha-oplevelser, hvor jeg bare sådan, wow, det er jo det, jeg skal. Jeg skal jo have en gård, og altså, så på den måde har det været sådan lidt en øjenåbner for, sådan, ligesom, at jeg har fundet den rigtige vej, eller sådan på en eller anden måde. Så jeg synes, jeg har haft mange gode oplevelser her. Og jeg synes, jeg har prøvet rigtig mange. Man prøver så mange forskellige ting hele tiden, eller sådan, og man skal jo nærmest ikke lave noget i weekenden, fordi man skal bare fordøje ugen, fordi man har lært så meget nyt. Så ja, jeg synes, jeg lærer noget hver dag. Ja, men grunden til, at jeg søgte her, det er, fordi jeg hørte om uddannelsen igennem en venindes ven. Og så jeg hjemmesiden, og så blev jeg bare forelsket med en gang, og tænkte, det var her, jeg skulle være. Og det er ligesom gerne vil med uddanningen. Jeg vil gerne have en gård efterfølgende, men først vil jeg gerne have en snedkeruddannelse, tror jeg. Så det er ligesom det der med, at jeg stiler mod en gård, men og skal ligesom finde ud af igennem de her 2 år, hvad jeg gerne vil. Hvilken sådan område, jeg gerne vil være indenfor. Så det er ligesom målet med at gå her. Ja. Kjempebra. Jeg kommer det bare skikkelig meget ned.